Ja, og så stopper du den også igen, så kan du altid se, hvordan det ser ud jo. Hey, vil Monster Tina gerne se min video? Team deathmatch. Cat account. Take them down. UAV online. Og jeg er i morges, ikke også? Der der var der kun 80, der havde set min video, ikke også? Nu er der 91. Enemy UAV spotted. Skal jeg så starte en YouTube-account til dig, eller hvad? Eller vil du lige finde ud af, hvordan man gør alt det der og sådan noget?